Hej og velkommen til mit kursus, som i dag skal handle om mundtørhed. Grunden til, at jeg har valgt mundtørhed som et emne, skyldes, at en stor del af de borgere, som I passer til dagligt, lider af mundtørhed i større eller mindre grad, hvilket har store konsekvenser. Hvorfor er det så vigtigt, at vi har fokus på mundtørhed? Det er sådan, at hvis vi ikke producerer tilstrækkeligt med spyt, så kan vi ikke bekæmpe nogle af de sygdomme og tilstande, der kan opstå i munden. Det er lige fra huller i tænderne, tandkødsbetændelse, paradentose, mundsvamp. Og hvis man har et sår, så går der nemmere infektion i såret. Der er også større risiko for slid på tænderne, syreskader og at få sarte slimhinder. Der er også en større risiko for fejlsynkning. Mundtørhed kan også være en indirekte årsag til fejlernæring og utilsigtet vægttab, da smagsopfattelsen ændres. Det er sværere at tygge og synke maden ordentligt, og så smerter og ubehag i munden generelt, som gør det svært at indtage tilstrækkeligt med næring. Den store Kram-undersøgelse, der var for nogle år tilbage, hvor man undersøgte folk i alle aldersgrupper, kan man sige, den viste, at af de personer, der deltog, som var over 75 år, der led 30% af dem af mundtørhed. Det, der egentlig også er lidt spøjs, synes jeg, det er, at i den gruppe af de 18-24-årige, der var der faktisk 18% af dem, som også led af mundtørhed. De punkter, jeg vil gennemgå i dag, det er: hvad er mundtørhed? Hvem rammes af mundtørhed? Hvilke funktioner har spyttet? Og hvad sker der, når man mangler spyt? Hvordan ved vi, om en borger har mundtørhed? Og hvad kan vi gøre for at afhjælpe mundtørhed? Hvad er mundtørhed? Mundtørhed er enten nedsat spytproduktion, eller man kan sige eller en ændret sammensætning af spyttet. Typisk så kommer mundtørhed snigende gennem længere tid. Ofte går der flere år, før man faktisk opdager det. Typisk så starter det med det, vi kalder for hyposalivation. Det vil sige, at spytproduktionen er så lidt nedsat, kan man sige, så man ikke selv lægger mærke til det. Det er der mange mennesker, der har, uden at de egentlig er klar over det. En del af dem har fået at vide, at de bare har dårlige tænder, uden at være klar over, at det i virkeligheden skyldes nedsat spytproduktionen, som kan behandles. For det kræver en rigtig dygtig diagnostiker, tandlæge eller tandplejer at opdage den her type mundtørhed, vi kalder for hyposalivation, og generelt inddrage det i det samlede sygdomsbillede. Netop fordi patienten ikke klager over mundtørhed, og det heller ikke er en del af den regelmæssige tandundersøgelse. Men som tandlæge og tandplejer, så har man mulighed for at lave en test, som viser, om man danner tilstrækkeligt med spyt. Så er der serostomi, som er den subjektive følelse, det vil sige, når det er blevet så udtalt, så man selv begynder at være opmærksom på det. Man simpelthen begynder at føle sig tør i munden, typisk øget tørst, og så også det der behov for mange gange i løbet af dagen at bruge tykkegummi eller pastiller og bolsjer og sådan noget. Hvem rammes af mundtørhed? Der er en gruppe, som har kroniske og systemiske sygdomme. Det er sådan noget som leddegigt, sukkersyge, for højt eller for lavt stofskifte, Parkinson, cerebral parese og Sjögrens syndrom, som er en kronisk infektion, der blandt andet rammer spytkirtlerne. Så er der dem, som får spytsten, som simpelthen blokerer for udgangen, så spyttet ikke kommer ud fra spytkirtlerne. Så kan man have forskellige cyster, og man kan selvfølgelig også have en tumor, som blokerer for spytsekretionen. Så er der medicinbivirkninger, og det er faktisk gruppen af
medicin, der har de her bivirkninger, er ret stor. Som hovedgrupperne typisk, det er antidepressiv, så er det mod forhøjet blodtryk, så er det forskellige morfika, og så er det også generelt polyfarmaci, det vil sige, hvis man får flere eller typisk mange forskellige slags medicin. Jeg har en oversigt her, som ligesom giver et godt billede af, hvor mange typer medicin det faktisk drejer sig om. Så kan det være, hvis man har fået strålebehandling på grund af cancer i hoved-halsregionen, som simpelthen går ind og ødelægger spytkirtlerne. Så kan det være på grund af dehydrering. Det kan også være på grund af alkohol eller for meget koffein. Og så kan det også skyldes stress og angst. Det nedsætter alt sammen spytproduktionen. Med min erfaring som social- og sundhedsassistent og med mit kliniske arbejde som tandplejer, må jeg konkludere, at langt størstedelen af dem, der får hjælp fra hjemmeplejen, bor på plejehjem eller faktisk ældre mennesker generelt, har en høj risiko for at få mundtørhed. Enten på grund af sygdommen, medicinindtag eller dehydrering. Og så kan man jo sige, at mange ældre generelt, og især den gruppe, som I passer, hører mere eller mindre ind under alle tre kategorier. Hvilke funktioner har spyttet? Spyttet er vores vigtigste forsvar mod infektioner og tandsygdomme. Spyttet sørger for at holde vores mund fugtig og velsmurt. Spyttet sørger for, at vi er i stand til at tale, og vi kan tygge og synke vores mad. Men det indeholder også en lang række enzymer og kalk, som modvirker karies og de forskellige infektioner. Blandt andet enzymet lysosym, som har en antibakteriel virkning. Så er der et enzym, der hedder amylase, som igangsætter fordøjelsen. Amylase har den funktion, at når vi får eller spiser noget med stivelse i, så går det i gang med at nedbryde stivelsen. Men det kræver selvfølgelig, at der er tilstrækkeligt med spyt. Spyttet bidrager også til at vedligeholde en neutral pH-værdi i munden. Spyttet består af 99% vand og 1% forskellige tørstoffer. Og vi producerer omkring, det er lidt forskelligt selvfølgelig fra person til person, men fra omkring en halv liter spyt til 1,5 liter spyt i døgnet, hvis vi ellers har en normal, sund spytproduktion. Spyttets sammensætning er ret komplekst. Det indeholder 3.000 forskellige proteiner og peptider, og som sagt så indeholder det også kalk. Emaljen er det hårdeste væv i kroppen og består primært af kalk. Så emaljen er faktisk hårdere end vores knogler. Men hver gang at emaljen bliver udsat for en syrepåvirkning, så bliver overfladen faktisk ætset og begynder at blive blød. Du har måske lagt mærke til, hvis du har prøvet efter du har kastet op og så skærer tænder, altså hvor man gør sådan der, så kan man tydeligt mærke forskel, at de bliver mere ro, og det er simpelthen sådan en overfladisk ætsning, der sker. Det er præcis det samme, der sker, når vi gør rent på badeværelset med for eksempel eddike, netop på grund af syren går ind og opløser kalken. Ved en normal spytproduktion, så er spyttet omkring en time om at genopfylde emaljen med det kalk, som emaljen har mistet under syrepåvirkningen. Emaljen består af dødt væv, så den har desværre ikke mulighed for at reparere sig selv, kan man sige. Det er derfor ikke særlig smart at børste tænder umiddelbart efter man har drukket sodavand, juice, energidrik, drukket eller spist nogle appelsiner, syrlige slik osv. Eller kastet op. Fordi det der simpelthen så sker, det er, at man børster det yderste lag af emaljen af. Så man siger altid, at man skal vente
mindst en time efter man har fået noget surt i munden, før man børster tænder. Fordi så har emaljen nået at ligesom blive stærk igen, kan man sige. Man kan sige, at det er godt nok meget lidt emalje eller kalk fra emaljen, der forsvinder hver gang man får syre i munden. Og det er så lidt, så man ikke kan se det med det blotte øje, men hvis man gør det for ofte, så ender det med at blive synligt, og så er det for sent at gøre noget ved. For den emalje, man har mistet, den kommer aldrig igen. I starten, når man begynder at få syreskader, så kan man se det på den måde, at emaljen ligesom ser sådan mere glat ud, og den begynder at se lidt blankpoleret ud, kan man sige. Senere i forløbet, hvis det får lov til at fortsætte, så er der tydelige tegn på tab af emaljen. Man kan både se det på, typisk på fortænderne, og så kan man også efterhånden se det på tykkefladerne, simpelthen fordi man tykker emaljen væk, kan man sige, fordi den ikke er så stærk, som den burde være. Syren kan komme både fra det, vi spiser og drikker, men også fra de bakterier, der laver huller i tænderne. Forskellen på, man kan sige, de syreskader, der kommer på grund af, at vi putter syre i munden, og så den syre, som bakterierne danner, er, at når det er bakterierne, så er det en slags, man kalder det faktisk en form for infektion, det vil sige kariesprocessen. Heldigvis så indeholder spyttet nok kalk til at erstatte den kalk, som vi mister fra emaljen ved de her daglige syrepåvirkninger. Vi kan jo ikke undgå, at der kommer syrepåvirkninger i løbet af dagen. Så hvis man ikke producerer tilstrækkeligt med spyt, eller hvis man udsætter emaljen for syrepåvirkninger for mange gange om dagen, så kan spyttet simpelthen ikke følge med. Og det betyder så på sigt, at emaljen mister mere kalk, end spyttet kan nå at kompensere for. Og så er det, man får syreskader eller huller i tænderne. Jeg har en lille oversigt her med nogle få ting, jeg har udvalgt, som viser pH-værdien i forskellige ting. Den første, jeg har skrevet, det er mavesyre. Og det er jo relation til, når vi kaster op. Mavesyren har en pH-værdi på mellem 1 og 3. Så den er altså meget, meget, meget sur. Sådan noget som cola, der ligger omkring på de der cirka 2,4. Grunden til det er simpelthen fordi den er tilsat fosforsyre. Det lyder lidt voldsomt, og det er det jo et eller andet sted også. Man plejer jo at sige, at man kan bruge cola til at fjerne kalk med, rense toiletter med og sådan noget. Og det er simpelthen fordi pH-værdien er så lav. Sådan noget som appelsinjuice ligger på omkring 3. Dansk vand med citrus ligger lidt højere end dansk vand uden citrus, men når det er med citrus, så ligger den på omkring 4,10. Vand har en pH-værdi på 7, som er neutral, kan man sige. Grunden til at vise det her, det er fordi, at emaljen begynder at blive ætset, så snart pH-værdien falder til under 5,5. Og der kan man sige, at alle de her ting, lige bortset fra vandet, gør faktisk igangsætter en syrepåvirkning af emaljen. Hvad sker der, når man mangler spyt? Hvis vi ikke danner nok spyt, så ændres sammensætningen af vores naturlige bakterieflora i munden, så den bliver mere usund og mere aggressiv, som jo vil sige, at den bliver mere sygdomsfremkaldende. Og så er risikoen for mundsvamp, karies, tandkødsbetændelse, paradentose, infektioner generelt væsentligt forøget. Og som sagt er der også større risiko for fejlsynkning. Vi har mange spytkirtler i munden, og de danner 2 forskellige slags spyt. Der er den sådan meget flydende, vandige spyt, som gør os i stand til at tale, tygge og synke maden. Du har sikkert prøvet det der med, når munden løber i vand, hvis du ser et eller andet, du rigtig gerne godt kunne tænke dig at spise, eller hvis du tænker på et eller andet, du godt kunne tænke dig at spise. Det er simpelthen hjernen, der sætter gang i spytproduktionen af det der tynde spyt, fordi at hjernen tænker, nu kommer der noget mad, som vi skal kunne tygge og synke.
og fordøje også. Og så er der den mere tykflydende spyt, som har den funktion, at den virker beskyttende og smørende på tænder og slimhinder. Hvis vi ikke danner nok af den sådan tykflydende spyt, jamen så slider vi for meget på tænderne, simpelthen når vi tykker. Og så mister vi også den beskyttende barriere, der er på tandkødet og slimhinderne. Hvordan ved vi, om en borger har mundtørhed? Man kan spørge borgeren, selvfølgelig alt efter hvor meget de er i stand til at kommunikere. Er der noget, der generer dig i munden? Er det noget, der gør ondt? Føler du dig tør i munden? Føler du dig tørstig hele tiden? Hvis det er en, der har protese, så kan man spørge ind til, om protesen stadigvæk sidder lige så godt fast, som den plejer at gøre. Og det er simpelthen fordi, hvis man mangler spyt i munden, jamen så har protesen ikke den samme sådan klæbende funktion, kan man sige. Har du svært ved at tygge din mad? Har du svært ved at synke maden? Synes du skal sidde og tygge i lang tid, og inden du overhovedet kan komme til at tygge maden? Har du brug for, imens du sidder og tygger maden, og sådan nærmest hele tiden hælde noget væske ind i munden? Klister maden så fast i munden? Og har du behov for pastiller og tyggegummi eller bolsjer eller sådan noget, sådan typisk mange gange i løbet af dagen? Så kan man gøre det, at så kan man tjekke faktisk, simpelthen kigge ind i munden. Er der nogle sarte, irriterede slimhinder? Ser de sådan mere røde ud, end de burde gøre? Er der nogle sår? Er der revner? Er der tegn på mundsvamp? Har borgeren usædvanligt tørre læber? Har borgeren revner i mundvigene? Eller har borgeren revner på tungen? Som alt sammen er symptomer på mundtørhed. Så kan man være opmærksom på, om der er, om borgeren har haft et utilsigtet vægttab. Dårlig ånden er også typisk et tegn på mundtørhed. Og så kan man simpelthen teste det ved, at man tager en handske på. Så stikker man en finger ind i kinden på borgeren. Og så siger man, at hvis der bare er den mindste modstand, når man sådan lige tager den ud eller bevæger den frem og tilbage, så er det helt klart et tegn på, at de ikke har spyt nok i munden. Når man laver den test, så er det selvfølgelig vigtigt, at borgeren ikke lige har spist eller drukket eller børstet tænder eller et eller andet. Der skal ligesom i en halv times tid, skal der i hvert fald ligesom bare have været fred og ro i munden, kan man sige. Hvad kan vi gøre for at afhjælpe mundtørhed? Vi kan starte med at se på den medicin, som borgeren får. Udfordringen er, at typisk så får de flere forskellige slags medicin, som alle sammen i mere eller mindre grad har mundtørhed som bivirkning, så det kan godt være noget af en udfordring. Vi kan også prøve at motivere borgeren til at drikke mere væske, og det kan også være en stor udfordring. Jeg har jo som social- og sundhedsassistent været ude og arbejde, og så jeg kender udmærket de udfordringer, I står med i forhold til at prøve at få borgerne til at drikke nok væske. Så kan man få nogle sugetabletter mod mundtørhed, som indeholder syre, som simpelthen sætter spytproduktionen i gang. Det er det samme, der sker, hvis vi spiser eller drikker noget med et højt syreindhold, så sker der jo simpelthen det, at tænderne begynder at løbe i vand. Men udfordringen er jo, at den her syre faktisk går ind og ætser emaljen. Men det problem er der heldigvis en forsker på Island, som har løst. Hun har udviklet nogle helt særlige sugetabletter, dem her, der hedder Haplus, som både indeholder den nødvendige syre, men de indeholder så også den specielle type kalk, som emaljen er opbygget af. Haplus gør, at man kan danne op til 20 gange mere spyt, end man plejer at gøre.
Og så har de den her særlige effekt med, at de rent faktisk beskytter emaljen, fordi der ikke sker nogen syreskader på emaljen. Og så er det heller ikke tilsat sukker. Og så kan man sørge for at holde munden fugtig og velsmurt. Den serie, der hedder Hydral, er rigtig genial faktisk, fordi den både kan holde munden fugtig og velsmurt hele døgnet rundt. Produkterne indeholder også det, der hedder hyaluronsyre, som virker cellegenererende, det vil sige, at den virker helende, som er en stor fordel på de her sarte og irriterede slimhinder, som man typisk har, når man lider af mundtørhed. En lille opsummering. Rigtig mange ældre mennesker oplever mundtørhed i en eller anden grad. Mange af dem er ikke selv klar over det. Når man mangler spyt, så får man meget hurtigere plak, og man har meget større risiko for at få karies, tandkødsbetændelse, paradentose og mundsvamp. Men der findes produkter, som modvirker mundtørhed ved at øge spytsekretionen og generelt holde munden fugtig og velsmurt. Det var så alt for i dag. Tak fordi du så med. Hvis du har nogle spørgsmål eller kommentarer, så er du altid velkommen til at skrive til mig.